Dag igen. Velkommen til episode 2 af Sovs. Minecraft Let's Play. Ja, Jeg sidder lige og æder en bolle. ligesom før. Ja. Og jeg har fundet noget kul og iron. Og Okay, det Mikke. dårligt. Og Jeg kommer bare lige... Vi miner bare lige hernede. Bare lige for at starte med. ja, det gør vi nok. I må undskylde slutningen sidst, fordi at vi sluttede bare sådan direkte. Det var også ringe, Jonas. Hvad siger Søren? Det er ikke dig, jeg griner af, Søren. Det er det da. Nej. Jo, det er. Okay. Hvorfor den her afgørelse crafting table? Det tager sådan 733,5 år. Minus 2. Jonas, jeg har en sten. Pickaxe. Okay, men Til jeg at kommer også lige mine derovre. iron. Skal vi æde saften og mine noget iron? Ja, prøv lige bare at lade lidt iron være til mig. Hvorfor? Okay, vi samler det bare sammen, så. Og 9 milliarder stykker iron. Nej, Jonas. Jo. Hvorfor er der sådan iron? Det er helt vildt. Der er sådan 733,33,5. Der er sådan 12 stykker her. Min. Hvor mange fik du? Jeg fik 2. Jeg fik 1. Nej, jeg fik Du fik 1. 11. Fuck af. Du skal fuck af. Nakke. Din oldemor skal fuck af, man. Hey. Du snakker om min oldemor. Mig snakker om din oldemor. Hvad for en slags hus skal vi egentlig bygge? Jeg ved det ikke, sådan 49. 49. Ja, vi bygger 49 med 37 i. 49 tommer. 49 tommer flad hus. Fladskærmshus. Bare begynder X noget træ. Skal vi axe noget træ? Herover, tag det derover, fordi vi skal ikke. Jeg har ikke nogen axe, jeg skal lige bygge en. Okay. Så bare kom herned af til søen, fordi hernede er jeg. Jeg skal lige hurtigt mine noget iron. Jeg bare bruge kullet for at mine iron. Oh shit, Enderman. Jeg kigger lige på dig, Enderman. På ham, hvor er han henne? Jeg kan se græsker. Jeg sked. Holy shit. Miki, kan du godt se mig hernede, hvis du kigger Ja, til højre? jeg sad og kiggede på det, og tænker, nå okay, og så kommer lige den der Enderman, der er med 7 milliarder meter stor mund, og jeg stod der, fuldstændig. What the fuck? Jeg Hvad er fandt der? en underjordisk cave Nu skal ringe. nede i vandet. Jeg har fundet et stykke græsker. Hvorfor er det, vi blinker det igen? Er det? Yes. Goddammit. Vi skal æde saften og finde nogle får, det er helt vildt. Og der er mere kul, Nå, det er rigtigt, Miki. så der æder saft med Adventure Time. Miki, jeg har en idé. Hvad? Hvad med at vi bygger hus deroppe omkring der, hvor vi går op på bjerget, fordi så kigger vi ned i den her meget flotte sø. Den er grim. Den lille dig. Nej. Nej, det magter jeg ikke, når jeg står for langt. Ej, come on. No? No. Nå. No. Nå. Mig ikke lyst ved mig, nej. Ja. Det er også i orden. Oh my god, min mus, den bokker mig langt ud. Nu har jeg fundet ud af, hvorfor min mus bokker så meget. Det er også fordi, jeg har min mousepad på. Shit. Så jeg har sådan min arm liggende over tastaturet, så det hver gang jeg bevæger den, så bevæger jeg mousepad-musen. Nå. Hvor fuck er du henne? Jeg er inde i det der bjerg, der er for mig en kul. Nå. Hvor fanden er jeg henne? Jeg er faktisk lige vildt ind i sådan et 2 cm stort hul. Der spawner lige en creeper. Hej Enderman! Okay, kig på her. Skal vi have nogle gule blomster? Vi skal sætte den femte hus. Mikke, hvor meget string har du? Okay. Okay, det er spooky. Jeg synes, jeg ser en creeper, ikke? Ja. Og så går jeg ned under vandet, og så kigger jeg op igen, så er den der ikke. Det er, man ser en edderkop, det er sådan...
der stod edderkoppen, så kigger jeg væk, og opdager den bare ikke, hun var bange for, at den kravler op af en fod og op til ens hoved og spiser en og savler på en og skider på en, og hvad fanden det er. Ja. Nemlig. Oh. Hvorfor er der sådan nogle flyvende øer? Skal vi ikke bo om en af dem? Jo, lad os. Og når man går ud af hoveddøren, farvel, jeg skal bare være... For der var den 20 meter ned. Vi har allerede 17 iron, det var dejligt. Ja, jeg har 4. Nej, jeg har 17. Jamen, Hvad laver du? det er faktisk. Du skal prøve at se dig selv, du har bare sådan en pil til at sidde ind igennem benet hernede. Yeah. Det er sådan en pyntepil. Og din pyntepind. Nej, Jonas, Og sådan så set. begynder det at regne. Du er træs, ja. Hvis man bare, jeg har næsten 2 stack woods. Næsten 2 stack woods. Yeah. Skal du have et iron sværd? Ja. Hallo Mikke, jeg bruger oak. Nej, jeg fik ikke noget sværd. Ja. Tak. Jeg bruger oak træer, og det der wooden stairs til at lave iron rods. Ja. Ja. Vi gider ikke lytte til dig, Søren, du er ond. Hvad? Hvad er det, Jonas?